Ja, og det er spillet imod. Ja, det er GV mod... ja. Det bliver en der er meget spil, kan man høre. Ja, meget stor kamp. Nervøsiteten breder sig. På GV's på 1-2. Folk er helt oppe at køre, og jeg er jo den helt store stjerne, Mohamed Ayub, som varmer op dernede. Der kommer han. Hvordan zoomer jeg ind? Det kan jeg kunne finde ud af. Nå ja, det er rigtigt. Hvor gik det dårligt ud? God holder han. Nu råber han. Sådan der, så er der snart kampstart. Fokus på Malte. Nummer 10 og GV. Vandløs eller værdig et eller andet. Det er fodbold, det der. Jeg skal se filmer først, eller så filmer du andet, okay? Gør det lige. Jeg filmer jeg først, det her. Okay. Du har strammet den fuck der meget. Det er vandløst. Jeg kan huske på alle de her Negroes, de har. Den er blevet strammet fucking meget. Ja, den er det, for du skulle bare køre den op og ned, hvis det er det. Du skulle bare skubbe op, sådan. Kig. Nej, vent. Nej, jeg kigger på bolden! Ja, han sætter mod DR, så det kan jeg godt lide. Det er også TV3 Sport. Det der siger, at de lige superstjerner her, det er. Jamen, hvad kan det? Ja, jeg kan ikke huske, jeg tror, den hedder Auga eller Auga eller sådan noget. Hvor spiller han ikke? Hvor spiller han ikke? Er han god? Kæft, det er flot billede, det her. Isak, med! Skubbe! Faktisk ikke en eller anden. Jeg tror, jeg laver det. Se! Hvor meget spiller de? Spiller boysen angriber? Det ved jeg sgu ikke.
Spiller de med 3 backs? Spiller de med 3 backs? Det er også kamp med. Det er ham der nummer 20. Han er bagerst. Det skulle da så dog, skal det ikke? Det ved jeg ikke, jeg aner ikke, hvem der er. Kiputowski. Hvad så Pudowski? Kiputowski. Der rimmer sgu da for mange meget. Hvorfor går Bose ikke længere frem? Jeg kan ikke koncentrere mig om det lige nu. Jeg er rimelig koncentreret, kan jeg godt sige. Nu tager vi en lang træk, ikke? Bose, hvad sagde jeg? Tag den lige hurtigt, tag den lige hurtigt. Hvorfor? Hvad er det? Var det i 1800 du vandt i går, eller var det i 1100? Fuck helt, hvor mange kampe var det du havde spillet på? 6 eller sådan noget. Fuck, du er sindssyg. Mange af dem var sådan nogle lidt lette kampe. Jeg er også på Leicester vandt, og så er jeg på United vandt, og fandt jeg også med på. Så er jeg på Bayern vandt med 2 eller mere. Hvor meget vandt I? Hvad? Hvor meget vandt Bayern 4-0, ikke? Jo. Selvfølgelig, mand. Bayern vinder altid 4-0, 5-0, 3-0. Douglas Costa er fucking vild. Han bliver verdens bedste fodboldspiller for det sidste. Meget lavlig, han er ret gammel. Hvad? Han er okay gammel i forhold til, hvem man regner med. Er han? Han er 28. Er han? Ja. Og jeg troede, han var sådan en ung spiller. Jamen, jeg tror sådan 23 eller sådan noget, ikke? Ja, så ved jeg ikke, om han er det når han ikke. Valgte Korser og Hisham, når de står så højt. Lad os bare prøve at se, om vi kan få nogle løb dernede. Malte, kom nu! Malte, jeg vil gerne have løber! Nej, men løb! Det var blive en gammel dag. Han tager langt tak, ikke? Hvad laver han? Det er jo det eneste, han kan.
Kom nu af dig. Kom nu af. Hold dig. Og tut var der ikke. Mangler noget løb for boldholderen, gutter! Hvem er ham med cap? Hvem? Ham med en rød cap. Det er Flemming. Det var Nicolai. Hvorfor starter du ikke ind? Det var ret godt det der. Lang træk. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Zoom ind. Jeg giver dem dreveblikket. Godt der var. Det er iskolderen der er vildt. Hvad sker der nu? Jeg får også bare kæmpe det her. Det var træneren til at gå. Ja. Hvor lang hjørne. Hvor er afkøst? Jeg ved det ikke. Jeg tror han stopper. Christian, helt frem til midten. Godt dommer. Hvad sagde? Gå herop, Berle. Kan man da sige det? Vil du starte med igen? Mig. Mig. Må du tjælle? Jo.
De trænede det der lige før, det med ham der skal klassen nok. Gjorde det, når det så godt der, hvor vi kom ind. Der er ikke noget i vores. There's no time. Så du det her i går? Nej, jeg så det ikke. Så du? Det er nødt til at spille hurtigt, Den kom ud, den der sang. Jeg hørte den i går, ikke? Så jeg hørte den faktisk på vej hernede. Julius Mule. Hey, spil hurtigt, kom nu! Find spiller! Skate. Jeg synes, den er god. Den er fucking god. Det er noget med ham der, det er Okoras lillebror. Nummer 5? Ja. Hvorfor er det noget med, er han det, eller er han ikke? Der er nogen, der siger, at han er. Nogen siger, at han ikke er. Hey, Joseph, look! Joseph! Hey! Skolsen ud. Oj. Ordentligt, gutter! Mere lyd derinde, Mange! Klasker den. Klasker den. Okay. Jeg tror, jeg får det. Hvad? Jeg har regnet med det. Kæft, den irriterende Petermann. Kunne ikke? Skør ind. Nu klasker han, okay? Han klasker nu. Nej, det gjorde det da ikke. Hey. Jo, der måtte komme ind til de andre træner igen. Kom bare du. Og så lige snart I træder til venstre, første gang, I træder til højre, så er det til højre, så fortsætter det frem. Hvem er anføreren? Du viser det der. Ja. Er det? Hvorfor kaldte jeg mig egentlig hæve på et tidspunkt? Hæve? Mm. Ja. Jeg tror, han spillede et glas af hæve. Gør han? Ja. Hvorfor skiftede han? Hvorfor skiftede han? Fordi det var en lorteklub. En gang var det sgu da en ret god klub. Er det ikke noget med, han giver penge? Træneren for at blive eller noget? Hvor mange penge gav han? Hvad? Hvem er den bedste? Hvor? På holdet? På IGV? Mm. Jeg ved det ikke. Nej, jeg synes det er... Jeg synes det er to spil. Jeg synes også August er god, men jeg ved ikke om han stadig er god, eller om han stadig spiller eller noget. Grunden til, at jeg synes, August er god, ikke? Det er fordi, han er ikke på tons. Det er fordi, han er ikke på tons. Drenge, kom! Stram op! Kom! Han kan ikke have det tons. Skal en tage også vildt til tons. Han er hulk, mand. Han minder faktisk pænt meget om hulk. August. Han er fucking stærk og sådan noget der, ikke? Så er han fucking hurtig.
Sparker han hårdt? Hvad? Sparker August hårdt? Ja. Men jeg ved slet ikke, om han stadig er så sindssygt. Kom igen! Nej, Bruce! Du vil bedst noget! Spiller med stor risiko, gutter! Så er det langt træk. Han er god, ham der. Jeg svæver ægte ton. Ja, det er en dårlig første point, det der. Okay. Det skal komme i modstanderholdet, ikke? Det er der ikke gjort for mig. Det var fandme en lort første point. Det var fucking godt lavet ham den anden. Han skulle bare have sparket første gang. Ej, han skulle bare tage en ordentlig inderste board. Nej, fordi nu... Jeg skulle tage en inderste board ind. Den ligger næsten i hans store sted. Jeg skulle bare tage Duru kom jo løbende mod ham jo. Gjorde han? Ja, han skulle bare have sparket første gang. Han havde ikke tid. Ellers skulle han lave den der. Her, Olof! Olof! Han tager langt sejt nu. Fortsæt presset! Fortsæt det! Fortsæt! Lang aflevering! Godt, mand! Gutter skal side, hvis det bliver svært! Midtbanen er synlig! Der slår en lang bold! Vest i hullet! Engels, får du vest i hullet! Hey, kom bare, Jesse, op i linje! Forlæng! Kom! Kom! Josef er der, kunne du bare kaste? Kom! Kom nu, Joes. Bedste tilfælde. Godt dog. Kom nu Hvad er det, han laver? Hvad ser du? Sidste kamp skåede han 3 mål til han. Gør han? Ja. Det kan han stadig nå. Han kan stadig nå det. Tjusby. Tjus længere ned! Malte længere ned! Kom med! Kom nu, kom nu. Lækkert, Peter!
Master han. 58 minutter. Halvanden time. Kom så, gutter! Skud nu! Shit, han er en mur, ham der målmand. Det var fucking vildt. Det var fucking vildt. Så er der så mål. Når de råber til hinanden. Du laver en skid. Hvad satan er det? Nej. Så får du. Vi kan tage bolden. Hvis det er på anden bus. Hvis det er, de får fat i bolden, så løber du tilbage. Retur! Start til ham! After you. Så vi det næste gang. Yeah. This is school. School din der. Ja, school der. Fuck. Ja, det federe kan vi så meget. Fortsæt presset! Fortsæt presset! Kom! Hold igen! Fortsæt! Kom med nu! Kom nu, vi har bare kom! Ej, snak nu sammen! Godt! Væk med!
Hold fart nu! Hold fart! Hvor er det godt spillet, det der. Hold med! Mere centralt, Durup! Kom her, du sidder ikke! Vi vil have spændt for råbene! Hvad mener?
Kunne du se, hvad jeg sagde til dig? Jeg gad ikke tage den op foran de der to. Kom så, spil bare! Kom, Philip! Boys, du skal højere op! Sådan! Kom nu! Boys ned! Kom du, råb længere ned! Philip, kom! Nej, lad nu! Kevin! Ikke længere! Kom ind! Du er i siden! Du er der! Hjem frem. Jeg tager kan lige sådan gå hjem og så må jeg tage den frem foran Habiba på. Ole, gutter, på Hvor er det til? Jeg tager rundt og tager den frem. Han låter ikke klar. Løb nu fremad! Så kom! Kom! Just spil her! Nej, mand! Ny bold! Hold Sofia! Hold Josef! Jesper, mærk I på det! Højre! Hey! Isa! Vi bliver der! Kom nu! Skal alle gøre det? Prøv! Hey! Højre! Kom så, Ayo! Kom nu!
Dejlig over! Bare tag vores vand med. Efter et kvarter, så er kroppen kold. Flemming, skal jeg også have anden halvleg? Så skulle du op til klar 3. Josef! Spil med hovedet! Josef! Fuck, jeg vil godt lægge en pizza. Det var også godt. Durup! Durup! Du skal højere op! Det kunne jeg også godt. Men jeg kunne også godt flække sådan en shawarma med pomfritter. Kunne du godt Og det? Ejron, Ja. Hvor de kører frem i starten af. Så gør det nummer 11, det er Brian Sandbergs søn. Ja. Nummer 11 på deres hold. Ja. Fuck, er Brian Sandberg. Ved du ikke, hvem fuck Brian Sandberg Jeg er? har hørt det fra mig. Er han fodboldspiller eller noget? Nej, sådan en... Ej, mener du det der? Ja, jeg har hørt Han er sådan en gangster, Hells Angels rocker. Ja. Og det vidste jeg faktisk godt. Han er lederen af det. Nej, Det var han er sgu da. nej, han er sgu da ikke leder længere. Er han ikke? Nej, Har han først? nej, Jo, han har. nej. Hvor ved du? Har det frisk og frisk ud? Jeg hørte de der chakaler sige det. Ja, man! Ej, du filmer det. Nej. Nu kan du aggressivt ind! Hold på blikker! Hvad laver du? Fuck, hvad laver du? Du er farvet. Du vil garanteret altid sige hisham. Hvem stemmer du på i dag? Du kan tjene 100 kroner på at lukke den. Lukke den til 100 kroner. Og jeg troede, du ville sige Musa. Nej, jeg så vil ikke komme. خلاص خلاص حبيبي والله det er godt spillet. Hold. Hvad er det? Må du ikke målet? Hvad? Så filmer du ikke målet, så filmer du med jorden. Er det et over? Det er sgu ikke så godt. Gå til en så. En god hånd, Isha. Jeg ved ikke. Ellers gode kombinationer derinde. Gå så ind så. Nu er den første gået hjem. Ja, det. Det er den nummer 2. Her kom nummer 2. Ja, se den første, den er slut. Nu er du 3. Lav bænk. Det er det. Det er hvidvask. Sådan, hvad er dit arbejde? Jeg var til. Der er nogen, der lever af det i, hvad det hedder, England og sådan noget. Hvad? Der er nogen, der lever af det i England. Så også, de har ikke noget arbejde. Ved du, hvad deres overskud er for om året? Ja. 5 millioner pund. Josef! Sværv. Jeg svæver. Det står der til mig i går. Det er faktisk glad, det der.
Ja, mand. Jeg sagde det jo. Du er så fucking god, mand. Jeg sagde det jo helt seriøst. Du sagde. Jeg så sagde, nej, jeg sagde, at han scorede 3 mål sidste kamp. Ja, det er igen med nu. Han har jo scoret 2 nu. Sådan er det. Fik du det her? Fik du det den her gang? Hvad? Fik du den her? Hvad? Fik du målet den her gang? Ja, det tror jeg. Kom, vi fortsætter, Reine! Kom! Der var sgu lidt tredje og fjerde. Kan vi? Det er det kører. 88 skælden havn. Nej, nu. Det er det kører. 88. 88. Heinz nummer. Åh ja. Hej Leiner. Hej, det er det, der laver på en fødselsdag. Det der laver på en fødselsdag, var så sygt hovedet. Han er sikkert vinder ved sit forældre stod der. Nå, det der billede. Ja. Fuck, jeg er brutal. Han er vinder ved sit forældre stod der, tror jeg. Sådan, så ringer jeg sådan et billede. Det er simpelthen ikke i orden, det der billede, du lægger op med. Så har du sådan billeder på bord, sådan der hejl. Nej, det er det der billede, hvor man holder sådan en Ja, skæg. og så er der sådan nogle horn også. Spil den! Videre! Jeg har set dig ikke på mål der for at score 2 gange. Siden næste gang. Den der var godt nok det ud. Kom så. Sådan der. Så. Kom nu, dreng. Sæt du tæt. Kom nu. Organisk. Ja, Philip. Og ned, Josef. Den drenge hygger sig derovre. De der drenge, der flyver op i luften med den der drage. Fuck, du var griner. Det er fucking faktisk noget der, det ved du godt, ikke? Jo, hvis der havde blæst, så skulle man sagtens løfte den der drenge. Ja, og hvis det var en lidt større, vil jeg tro. Ja, så kunne helt du kunne sagtens løfte dem op. Du kunne løfte dem 20 meter op i luften. Ja, jeg prøver at se dem, altså. De flyver bare rundt op i luften. Lige pludselig ser jeg bare sådan en dreng. Flyver ind over på en. Rammer hegnet der. Nej, ikke hegnet. Bare det der øverste af pælen, så sidder han fast. Nej, den flyver bare i hegnet. Nej, jeg tror, man kommer højere op end det her. Det er ikke sikkert. Det kommer an på, hvilken måde vinden tager en. Josef, retur! Så Inter kampen var snart slut. Hvad har du sat tid på? Inter. Fører 1-0. Det kan faktisk fucking meget igen. Ja. Det kan 62 igen, det er fucking meget. Det siger shot til 100 kroner kun den her kamp, ikke? Så har jeg vundet 260. Vi skal kun også vundet det. Ja. Rusten gør ikke klar til mig. Hvis han begynder at løbe den ene vej, så hopper han, så kunne den sagtens tage ham. Når han begynder at løbe, så bare lige på topper, så kunne den sagtens tage ham vind. Skål. Og der er offside. Jeg så det. Der er offside. والله كاسس ما قدرت استسلك ولا كويس Ui, Anker Messi. Ui, Messi. 12 så ret. Godt,
Har du set, hvor vildt Aubameyang han spiller for tiden? Det er fucking vildt. Han er bare hurtig. Han er ikke bare hurtig. Så der. Han har scoret 13 mål i ligaen indtil videre, og de har spillet 11 kampe. De spiller Ronaldo scorede sådan noget 22 mål. Det er også Ronaldo. 22-30 mål. Jamen, de har kun spillet 11 kampe. Ronaldo scorede 22-30 mål på sådan der 38 kampe eller sådan noget. Jeg kan huske en periode, at Ronaldo scorede 5 mål i en kamp. Ja, det var for ikke så lang tid siden faktisk. Ja. Flot nu bare den lortekamp af, mand. Kom nu, kig på den boldtræk! Asger, hvornår er det egentlig, vi har diktat og læseprøve? Ej, der er nogen, der siger det på fredag. Jeg ved ikke. Hvad? Faktisk, jeg har noget fucking nøje på. Jeg har fucking lort til at læse. Det er helt kontrollen. Hvad får du i læseprøve? 7 og 4. Hvad får du i diktat? Der fik jeg 7 sidste gang, og 0,4% fra på 10. Så det kan jeg altså for mig. Det er sådan der fucking en fejl fra. Grunden til at vi ikke 7. Den jeg er mest bange for, ikke? Det er diktaten. Ej, det er læseprøven. Diktaten, ikke? Den er fucking brutal. Der har vi Aubameyang dernede ude på kanten. Aubameyang. Han kan ikke rulle. Jo, kan Aubameyang. Ui, det er et godt sted der, det kan jeg godt sige. Er det nu? Skal jeg lige finde det her på en sindssyg måde? Nej, hvad? Det er de andre. What the fuck? Det er sådan, det er en league-fodbold, det her. Nej, det er flot spil. Det er godt. Lukas, kom nu, mand! Det må gå! Ja, så filmer jeg resten. Filmer jeg resten. Det var godt, det fucking. Jo, der kommer hej her rundt og sådan. Hvad tror du, kampen bliver? Jeg tror, den bliver... 3-1 til GI. Så den bliver 4-0. De skal nok score et mål i verden. Tror jeg ikke. Ja, de går ned til sidst, okay? Det er sådan, man kan vige lov at spille til sidst, så løber de frem og kaster. Ui. Den skal bare ind i feltet. Nej, hvor er det synd. Det er fandme godt lavet. Retur! Retur! Så den plads på det gode. Midtbanen, tror jeg. Please. Ja, tak. Så er de to først gået hjem. Er de? Hvor en kamp er der tilbage? 3 eller sådan noget. Og den mest usikre kamp er gået hjem. Er den? Ja. Giver det noget, hvis du vinder?
Du siger tydeligt væk. Nej. Hvis jeg vinder, så giver han svaret. Shit. Så meget siger han, at han skal ikke blive sådan noget. Han siger, kan vi ikke lide sådan noget? Ja, jeg kan sige, det er afgæt. Så vi bliver aldrig ved at have en gode det. Så jeg vil blive aldrig blive. Jeg tror egentlig, at vi bliver gode. Han står lige overfor. Det er ikke en skid, det er ikke en skid. Lige til hånden. Det er godt at tage det. Det ville være helvede. Det er ryggen, jeg bevæger sig ind i venstre drejer bare lidt. Så nu. Og der må man sparke ind i sin eget mod. Ja tak. Der er mål nu. Nu skal han fucking være der. Og han brænder ham der. Han skulle stoppe op. Så trækker vi ind. Hvorfor er det egentlig læger om Togsby og sparker? Spiller Kat ikke mere? Nej, han er stoppet. Kat stoppet? Ja. Nej, mener du det? Ja. Nej, han spiller ikke fuldtid. Både fuldtid. Han skal væk! Den slags unge modstand. Jan Tolv. Det er med, at Peter og de der stikker dem for at komme til landsholdsprøvetræning. Kommer Oliver, Rey Mysterio og Fjellberg og Jørgen Spejning, så var det sgu Nella og der var noget. Fjellberg. Ham Johannes Bjørning, han er fandme dårlig, mand. Johannes Spejning. Han var den bedste i vores klasse, fordi vi ses selv. Ja. Ja. Ej, det var Magnus, men bare... Magnus, han var de bedste. Jamen, der var Magnus sagde selv, der var ikke nogen... fuck, han blev tørret. Fuck, han blev tørret. Hvad sagde Magnus? Magnus sagde, at det var ham, der var den bedste, men der var bare ikke nogen, der gad... I havde det altså Magnus, og der var ikke nogen, der sagde, at det var Magnus, der var den bedste. I havde det ikke Magnus. I kunne bare godt lide Johannes. Nej, Johannes ikke. Var han god? Nej, eller han var ret god. Han var lige så god, som han er nu. Han har overhovedet ikke udviklet sig de sidste 5 år. Han ikke? Nej. Det er heller ikke, altså. Ja, det er også derfor, jeg stoppede, fordi jeg kom på landsholdet. Det tror jeg. Nå, det er nogen, som har hvorfor står du på? Jamen, fordi jeg kom på landsholdet. Sammen med mig. Det var faktisk mange griner. Det er en af de få ting, som var grinet Raller har sagt. Det var han, den nummer 8. Nummer 8, jeg kan ikke se ham. Frederik, hvad spiller han? Sådan en... Han løber så stille. Sådan en... skal lige komme et godt eksempel på en slags... Find nu for helvede. Find nu. Han er sådan en... Ej, hvad er han for en? Jeg ved ikke. Jeg tror, han er sådan en tonserangriber. Sparker han godt? Olli, vent! Fyld nu, mand! Kom du ind af! Kom op! Ayub! Tosh! Ud på venstre side! Nej, kom så hurtigt! Du her til sidst. Nej, fedt. Rammer her. Kom så sige det, mand. Vis, hvad I duer til. Langt på tilbage. Glenn, kom her på film. Dit job.
Det er og hjemme med tøj og dyne og sådan noget. Det her skal vi fange. Det er så sygt. Han er helt skattet. Fuck, det skal Kig på kløveren her, gemmer en brud der, åbn den her. Alle, du må godt blive med at holde jer. Kansas City. Er det fedt at filme? Hvad? Er det fedt at filme? Ja, mand. Fucking god for det. Nu sparker han den ind. Han er så kølig, mand. Det ser så lidt ud på ham. Jeg sagde det jo, Han lavede 3 mål i sidste kamp, 3 mål nu. Det er landshold, det der. Jeg tror, at vi kommer på landsholdet, ikke? Hvad? Jeg tror, at vi kommer på landsholdet. Jeg har ikke set det nu. Nej. Så mangler vi 2! Men er der ikke P og sådan noget, der er ikke bedre? Jo, men jeg mener, landsholdet næste år. Det er noget lidt for helvede. Ej, der er fucking mange, der er bedre. Jeg kunne huske, at jeg mod FC Nordsjælland dengang, ikke? Inden for Farmering. Ja, så havde de sådan en division, hvor der sådan noget lidt hold, ikke? Så havde de sådan en nære på toppen, ikke? Jeg sværger, han er den hurtigste, jeg nogensinde har set. Hurtigere end Gurnik. Gurnik er jo ikke en skid, jo. Hurtigere end Mathis. Meget hurtigere end Mathis. Det kan ikke være. Det kan ikke være. Jeg sværger, du ved ikke, hvor sindssygt hurtigt han var. Mathis. Jeg ved ikke, Han kan ikke styre det, mand. Hans ben i lå altså. Mathis er sådan, kig. Hvad den kalder for mig. Han tager et fucking, hvad det hedder, træk, der er halv banelængde, så fucking fælde laver han, mand. Får den alligevel helt sygt. Får den alligevel helt sygt. Sig noget. Der er egentlig græsset. Bertram, du har 3-4 minutter. Jeg ved godt, jeg ikke skal se det. Ja. Jeg ved, hvordan trøjer det. Stop det, kom! Det er jo sådan nogle highlights fra kampen, eller hvad? Ja. Hvornår ser spillerne til dem? Det er jeg ikke. Efter kampen? Nej, ikke efter kampen. Sådan en uge efter eller sådan noget. Hjælper det? Som man bliver sådan ret til grin foran alle, fordi altså, hey, kan du se dine fejl? Hvad laver du? Så sådan, jeg ved ikke, hvad jeg tænker på. Nej, lige præcis. Du ved ikke, hvad du tænker på. Tænker på det. Tænker på. De prøver sgu stadig at finde der drager helt op i luften. Hvor er de? Jeg kan ikke hvor dragen. Der, den har med hånden. Det minder mig, der var lille. Hvorfor? Sådan, jeg var sådan den der type. Så var nede og lave drager og sådan noget. Det kunne være dig, Alex, der stod der. Ja, er det ikke rigtigt? Jo.
dommer! Næste gang, dommer! Lidt med mig, der du fortæller Så kan man blive en hule. Pisselige flæsker. Hvad? Ja, vi havde en hule over vandet. Pisselige flæsker. Det er fucking grineren jo. Fucking hule, altså. Var han ikke opsat? Ej, hvor er det godt, Togsvig. Togsvig, det er hammer godt, det er det sgu. Kan så sige det, mand. Gå lige nogle glasses. Er det ikke 30 minutter, de spiller? Hvad? Er det ikke 30 minutter? Nej. Hvor mange ser det så? Jeg tror, det kan 40. Sæt tempo! Kom igen! Olli! Se! Det er nam. Meget langt væk fra din sekser, du! Jeg tror, du ikke op, altså. Det er ikke noget undskyldning. Ralle! Kom! De mærker, han er ude af kanten. Oliver! Bertram! Hvad spiller ham? Bertram der på 20. Spiller helt. Spiller han? Lad os komme. Der er mål. Han skød. Ej, det er lige sagt, den var fucking vild. Jamen han er hurtig, men det er hvorfor den fucking ikke sparker hen derhen. Han er ikke sådan typen spark. Han er ikke typen, der går der spark. Hey, det er den type, der bare løber herfra. Kender du Artu? Artu, den gang spillede Chelsea. Ja, ved du hvilken type han er? Han er Gurnik-type. Derfra løber bare ind, så han kan den. Gurnik var fucking vild til sidst, jeg så. Ja, kunne du huske det? Han kom ud på højkant. Han løber helt ned til linjen. Så sparker han selv i stedet for at lægge den ind over. Nogle gange så sparker han den sgu da også sindssygt ind. Ja, det var sgu sjældent. I forhold til mange chancer, han fik. Til gengæld han sparker den ind over til os, og han har meget større chancer. Han sparker lige op i målmanden til, jo. Nede i hallen sparker den fucking godt. Han sparker fucking vildt. Han kunne det dræbe ham. Så må du komme. Skurup, jeg vil gerne have, du spiller din sekser, men vi ikke har bolden! Så er der afsted. Så er der afsted. Det er tredje gang, han bliver taget. Hvad skete der? Hvad gjorde Han var start.
Han får i korten. Han kom lige i pause på den der. Giver ravn op. Heider! Fjern Heider! Første holdet. Før 3-0. Før 3-0. Jeg skal stoppes. Hvor kan de 3 måder, om der er ikke nogen, der kan stoppe ham? Afsted. Hold nu kæft, mand. Er du hurtig, han der? Sadowski er der fucking hurtigt. Hold Så er det nu. Hvad laver han? Det er så fedt. Jeg mener lidt om Lukas Beyer. Hvem? Nummer 8. Han har ikke penge. Han har ikke penge. Lukas Beyer heller ikke penge. Nå, jeg troede, du sagde, han har penge. Jeg sagde, nej, han har ikke penge. Jeg mener faktisk fucking meget Lukas Beyer. Sådan ægte brød, mand. Frederik, du skal lukke rummet! Ja, men lige sagt det, du gør! Tag nu den berømme! Jeg skal bare lukke det ellers. Er det stærkt, Peter? 1-1! Hey! Så nu tager de en forpligtelse, det er ikke. Jeg sparker den. Nej, jeg står her. Jeg står her. Ja. Du bare være klar til en kast. Ja, Ola. Vi har allerede været Vi går forud til ham. Boys, lad os se, om du er bedre end Chelsea! Du er med på din fremadrette løb, men du har selv så det er din opgave. Hvordan kan Hazard, der brændte et straffespark her? Sidste uge eller hvad skal han give, hvis han brænder? Shawarma? Det er godt nok en træner selv, der tror til spillere, der snakker om brænder. Ja! Bare Bøjsen. Bøjsen! Du er blevet bedre, end da du skiftede fra Heo. Værsgo, nu får du lov at filme, ikke? Jeg filmer ikke mere. Jo, en vejs med film. Jeg gider ikke. Så der er en besked på den to, og jeg helt halvleg for. Fuck det, vi slukker den så. Så er du sammen. Luk rummet med dig. Og hvor er det tøvste strakspark? Her! Han er ude. Nummer 2 ude. Kom, vi kører videre! Kom, gutter! Kom herover! Hey! Sådan! Og spiller! Nej, det gider de bare ikke spille sådan. Det er ikke. Sæt dig på fart. Jeg ved ikke meget sødt, hun skulle spille den ud før. Hun skulle få den igen. Ej, han har nogle sorte pinde. Nej, hallo! Flemming, jeg overgår ikke at filme mere. Ej, jo! Jeg vil gerne have filmet de sidste. Kom, det er 8 minutter. Altså, Bilal, du er sgu da filmstjerne. Jeg overgår ikke at filme det kølle det her. Prøv at være om bag den anden side af kameraet. Det er sgu dumt. Skriv dit CV på, du spiller øjenpigtør.
fucking dumt. Så får du ikke altså. Nu er det fordi, du vandrer i jorden, stop. Yeah! Selvfølgelig, hvis du er så fucking god, mand. Jeg siger ikke, jeg er god. Jeg siger bare, fucking skød. Hvad kan sin egen rolle i forhold til Jesper? What a dog! Hvordan spiller første scene, ikke? Det er ikke. Spiller det ikke godt? Og helt for at lave den her tage ned med nakken. Det har man ikke set før. Spil den! Og værsgo! Nej, hvad fuck sker der, mand? Det er godt arbejde, gutter! To blank kunne ramme. Fik du filmet det? Der var ham, der de sorte, de laver altid ballade. Arbejde, Malte, kom! Ui. Shit. Ui. Ej, fuck, hvor er det ulækkert. Det er helt seriøst. Lad mig lige se det igen. Vent, der er mål nu. Vi skal ikke tage det træk for helvede. Afslut nu bare. Jeg skal ikke have noget. Kig. Hvis vi skal tage trækket, så tager vi ikke foran ham. Og så er det en måde, der viser på. Sådan der. Nej, jeg tror, det er på en sidste, jeg tror, jeg bruger det lækker med det. Jeg tror, han er lækker, der gør det der. Det er bare sygt træet, ikke? Det er også bare sygt træet. Jeg tænker, hvordan kan man få sig selv til at skrive det, altså? Det er helt sjovt. Det er næsten det værste. Kommer! Lang tid har du udvist? Josef, se her! Når lige at komme ind. Nej, så er der kamp. Der er 4. Nu er der 4. Okay med dem. Hey, relax. Så kommer bare sådan lidt og beat you niggas. Kom med! Godt lavet der. Oj, shit. Okay, nu hurtigt. Så du skulle lige bare der en accelerere, og det kan jeg godt. Hus på, kom! Kom! Opad, byrder! Op! Han fejler. Han fucker op i den uge. Fucking godt lavet en sindssyg en afværing. Faktisk skarlet. Står den i videoen. Nej, det er slet ikke. Hvad fuck skal der ske helt seriøst? Fuck, det skal jeg. Kald på den! Fuck, det er skarlet. Oj, det slår det der. Nej, Mads! Fuck, det var godt lavet meget, det der. Det var faktisk fucking det, du sidder der. Kom, ansvar! Det går jeg stok alle for.
Så stopper jeg. Jeg kan ikke. Stop bare stille. Bliv ved med alt det. Jeg prøver ikke, hvis jeg Du holder lige 1 sekund på det. Det er ikke for meget. Nej, jeg arbejder, Philip! Hvor lang tid tilbage? Hold lidt helt bredt, Og så tag trækket! Langt træk nu! Langt træk! Kom ned derinde! Frederik! Kom igen! for de far. Kom, har vi tid på det gule kort? Hvem er det, der fik gul? Den skal først ud og spille. Er det også der har gul kort? Ja, det er en lukord. Hvorfor? Han nakkede ikke med det. Jo, har de andre ikke også gul kort? Op på 10'er. Jo, de har for det der strafspark. Du råber, Philip. Nå, Du ligger til 6'er. Du ligger til den eneste 8'er. Frederik! 9'er. Er du sikker på, at det i morgen, de har det? Nej, overhovedet ikke. Jeg troede, det var der morgen. Jeg er ikke sikker, fordi jeg ved ikke, om jeg skal gå hjem og sådan, du ved, øve mig lidt, eller Hvad vil du øve på? sådan, der er sådan en læseprøver, vi kan øve på. Bare lige noget. Sparker ud efter ham, Han mand. burde slås. Jeg har bare lagt ind på der. Han hopper jo ikke. Nej, kraftigt til det. Find nu skråt bagud, mand. Nej, for helvede, hvor vi sløver. Hold nu dog, helt seriøst, han er fucking langt. Det går bare Jeg rundt her. fordi Tødsbanken 2 ind. Afstand sætter mod den. Ja, 3 og så mod straffespark. Hvor ondt jeg har, hvor? Færdig! Det skulle da sætte dig ikke. Så det kan jeg ikke lave rigtig. Her, Josef, den er ikke så stor. Han er også fucking ligeglad selv. Er du for ikke ligeglad? Nu skulle han på første. Hvad? Hvordan kan det være, der spiller så mange på første år? Det var ikke. Kat stoppede. Men jeg tænker, kan der skulle da kun det der. Det var det jo. Du sagde sgu da, for det var en kat, der blev fucking over. What? Fik du det? Sagde ikke, at det ville blive 4-1? 3, sagde du. Fik du det? Fik du mål, eller? Fik du mål? Fik du mål, eller? Fik du mål på film? Ja, jeg tror. Videre, drenge. Giv mig lige din telefon. Og jeg går ned der, Magnus. Spil den. Hvorfor spiller han den ikke? Med de spillinger, gutter! Så dog skal I spille bolden. Venter 259. Jeg har sagt, at det er FCK. Stabil FCK.
Det var Sgu godt bakket. Du sagde, at det ikke kunne sparke. Åh.